Det virker som, de lukker af for cykelstien nu. Eller hvad? Det vil jo kun være det mest naturlige. Nej, det virker sgu egentlig ikke som, de lukker den af. Så skal jeg have en bil til at stå og lukke af. Eller en motorcykel, hvor de lige holder den på cykelstien. Jeg ved ikke, hvad de er gang i. Men jeg tror simpelthen også, det handler om, at trafikken, den skal bare flow. Ja, selvfølgelig. Så man er nødt til at lukke det igennem på den måde. Ja, så kommer der jo forstoppelse heroppe. Ja, det er den bus, der kører over. Der er 2 busser, der sidder fast af fanden, altså. Jeg ved, hvad de andre busser tænker. Eller om de har hørt det over radioen. De har nok fået at vide, at hold jer fra det der sted. Nej. Hvorfor kører ham der ind til højre nu? Til han er dum. Er det politiet, eller hvad? Den der bil? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror bare, han kørte forkert. Og man kan også bare se, hvordan folk lige pludselig kører pænt. Ja, flyt dig. Du er på mit fortov. Flyt dig, du er på fortov. Det er min. Det blev politimanden sgu sur på. Ja, han gjorde sgu. Han skældte hende ud hernede. Fordi, han skældte hende ud, fordi... Det gjorde, hun er fuldstændig lukket ind i sin egen verden. Hvad har han tænkt sig? Ja, det ved jeg da ikke. Hun har headset på. Hun flyttede sig da lige så... Det er da en historie til Ekstrabladet. Ja. Politiet chikanerer folk. Opfordrer folk til at fjerne sig, så bilerne kan køre på cykelstien. Ja. Nej, ikke cykelstien, fortovet. Ja, fortovet, ja, det er faktisk rigtigt. Så må du... på fortovet, der må du ikke gå. Nicky, du må ind og opdatere dem. Nu skal I høre. Politiet har lige svinet ind. Jamen, det har vi da også. Har vi ikke? Jeg aner ikke, om det er... Jo, jeg tror måske, det er på... Har du ikke taget det bedste stykke? Jo, jeg har optagelsen. Altså, jeg har den på kameraet, men jeg ved ikke, om jeg har lyden med. Det er også en rigtig dårlig dag, ikke? Jeg havde den været i går, mand, så havde vi alle sammen kunne stemme over det. Pas nu på med at cykle på cykelstien. Det kan have konsekvenser, du. Der er en, der går og trækker det også, der sætter det hele i... Men hvorfor kørte ham der politimanden væk? Vi filmer det bare. Pas på med at gå ud der. Jamen, du er der jo ikke. Og ryger. Bare fordi vi er på film. Hvad gør ham lastbilen deroppe? Han sidder jo fast. Han må jo ikke køre herop. Jeg tror sgu heller ikke, han kan få hele det læst med. Han bakker nu, han skal derop, tror jeg. Efter om den gule lastbil. Men var det politiet gjorde for... Ja, står der ingen politimand dernede? Jo, står 2 vist. Men de snakker bare, eller? Ja. Det står ikke, hvorfor de ikke blinker dem ned. Nej, han står sgu og beder cyklisterne om at stå af og gå.
Det er da for dumt. Det er jo det, ham den anden blev pest over. Ja. Den anden politimand blev pest over, de skulle jo ikke gå. Ja, det er faktisk rigtigt. Den anden, han flippede ud over det. Ja. Altså, prøv lige at høre her, altså. Og den anden, han Det blev kan sur over, godt, det at kan var godt være, at utræk. det ikke lige passer dig, men derfor kan du godt flytte dig, så vi andre kan komme igennem, eller hvad fanden det var, han sagde. Så vi kunne alle sammen komme til Ja. igennem. Og ham der, han siger, at de skal trække. Det er simpelthen for håndsvagt. Så nu har vi det samme problem igen, fordi de kommer til at stå foran. I stedet for, at de fik lov til at være på cyklen, så de rent faktisk bevægede sig i samme hastighed. Ja. Det forstår jeg. De har i hvert fald ikke lige haft en intern kommunikation, de to politimænd. Nej. Nu kommer der en 4A mere. Så nu blokerer de, så man ikke kan køre ind til den sorte, eller hvad? Ja, det vil være fornuftigt. Eller hvad? Det tror jeg. Jo. Men 4A har stadig ikke fået noget at vide over busradioen eller noget. Nej, de skal dreje ved Vigerslev station der. Nej, stadigvæk. Sjæløv station. Altså det vil... Prøv at ringe til Arriva og høre, hvad fanden der sker for dem. Nej, det må de selv styre. Nu har de 2 busser derovre. Ja, nu er de 2, så må du ringe og sige, Dan Fokker, altså. Nu har jeg altså 4 busser holdende her. Hvad sker der? Eller I Movia. lovede inden for 5 minutter. Jeg har videodokumentation på, jeg har stået her en halv time. Ja. Ej, hvor er det surt. Jeg tør slet ikke at tænke på, hvor mange folk, der ikke har stået nede ved apoteket og ventet. De må jo kunne kigge herhen, kan de ikke? Nej, det kan de jo ikke, for vejen drejer. Nå, okay. De må... Den laver lige sådan et sno der. De må Jeg er nødt til at køre derom nu, ja. Det er så sjovt, at vide, at de skal trække. Men ja, altså det er jo for, at det hele det snøvler ned i ingenting, så hvis noget går galt, så går det virkelig ikke særlig galt. Jeg tror også, det er fordi bilerne, de kører bare hurtigt i fart eller... Han var pist på de der fortog. På fortoget, ham der kommer der. Hold kæft, der kommer Det er ham postbuddet. der lytter. Der kommer her, lige hernede. Er den grå der? Ja, den går. Lige efter den sort, der drejer af der. Er det ikke postbuddet, ham i den røde der? Jeg kan ikke se nogen røde. Jo, ja. Der er et postbud også. Ja. Altså der, man skal sende billedet til Post Danmark og sige, hvad, skal de ikke cykle? Ja. Så er der ikke noget til min post kommer så sent. Er det ikke også noget med, at man må ikke cykle på fortoget? Ja. Det gør postbud. Alle postbud gør det. Det har jeg set. Man kan ikke sådan rigtig finde ud af, at jeg skal fortsætte på cykelstien. Eller... Der er også en uofficiel postregel, at du cykler bare på fortovet og videre. Det kan jeg da huske under min oplæring. Det er desværre stillet lidt af. Nu tror jeg, at vi skal arbejde nu.